Jeg vil godt lige have lov at sige, på grund af at jeg faktisk slap tøjlerne der, det var faktisk på grund af, at Tanja hun var så træt, fordi at jeg er førsteholdet om mandagen, altså hold 1. Og så Tanja hun var bare så træt, og så slap jeg bare tøjlerne sådan i midten af timen, og så lå jeg bare skridt, og det var sådan, det har jeg aldrig prøvet før med hende, og jeg var sådan virkelig sådan overrasket over, at hun kunne gå så langsomt. Jeg blev nødt til at sparke til hende, for hun fucking gad gå. Og så lige pludselig, så stillede hun sig bare på mig ind, bare sådan, jeg var ikke sådan, nej Tanja. Og bare sådan, det er lidt overraskende, hvad faktisk hun gør. Jeg får lagt mig nok. What the fuck? Men ja, det er derfor, jeg sådan lige slap tøjen. Og nu vil jeg sige, hvorfor jeg redde ferie, men det er fordi, jeg ved det ikke hvorfor. Fordi næste mandag starter vi i skole på sådan. Jeg ved det ikke helt selv, så. Og så vil jeg bare godt lige sige, at jeg sad faktisk sådan og ordnede mine fingre, fordi de var sådan helt klamme. Og så sad jeg sådan lige sådan fucking ordnede dem, fordi det kunne jeg. Så det var faktisk rigtig nice. Og det var sådan Nelly og Susie, de gad overhovedet ikke travlt. Bare sådan, altså rytterne blev bare nødt til at fucking sparke til dem. Og jeg var der, jeg var allerede klar til bare sådan at smide foran, bare sådan at gøre det for dem. Bare sådan, følg efter mig så. Er det sådan, det kunne jeg bare overhovedet til seriøst. Men altså, jeg overlevede. Det var meget nice. Tager du film dig? Det er smart. Ikke Tanja? Ja, det er lovely. Det er fint. Er det en god ridetur? Ja. Okay. Er Tanja sød? Ja. Kunne du selv holde hende i traven? Ja. Pisse sejt. Ikke Tanja? Det er så lovely. Det er biler. Kom så. Lille hest.